damesadelridning. Damer har jo altid reddet, men i starten, der sad de med begge ben på samme side, men de bliver altid trukket. Vi har til den første gang, vi ser en dame siddende på en hest i noget, man kan minde om dame. Så det er jo Jomfru Maria, der hun bliver trukket ind, og hun skal have Jesus ind i stallen. Det er det faktisk noget af det første, man ser. Og så op gennem middelalderen, så bliver damerne, de bliver stadig trukket. 1500-tallet, hvor ridekunsten begynder så småt at blive mere anerkendt. Man begynder at ride for sjov. Så begynder dronninger og skal vises i damesadel, i piaf. Man har flere billeder fra 16- og 1700-tallet, specielt af spanske dronninger i damesadel, i piaf spansk skridt. Så damerne er begyndt at ride. Damer har faktisk altid reddet. Man har fra 1600-tallet flere beskrivelser af officerer, der faktisk var damer, kavalleriofficerer, men det var altid mandsdragt og med et ben på hver sin side af hesten. Det er faktisk først i 1800-tallet, at det at ride damesadel bliver sådan almindeligt. Fordi det bedre borgerskab begynder jo at ride det i 1800-tallet. Krigshestens funktion ændres, og så begynder man at ride dyrehaven. Og så herrerne, de gider ikke ride derude alene, og damerne er altid i hestevogn. Det er ikke så sjovt. Det er man ikke for fart på. Så derfor begynder man at lade damerne ride damesadlen. Man havde så det, at skulle en dame dreje til højre, så skulle vi ned i skridt. Fordi du kunne ikke bare galopere til højre. Så var noget, man synes, de røg ud over kanten. Men op gennem 1800-tallet, så begynder damer at deltage også i jagter under mandlig kommando. Og det er faktisk den østrigske kejserinde, der er slutningen af 1800-tallet, der får indført, at damer må ride selvstændigt jagter i damesadel. Og der begynder opblomstringen af cirkusridningen. Cirkusridningen stammer jo fra helt tilbage fra Ruder Konger. Men sådan en i cirkusriden, det starter i 1700-tallet, slutningen af 1700-tallet, hvor man rider på en manege. Og først i 1800-tallet, slutningen af 1800-tallet, begynder damerne at ride dressur. Og så har man fra 1800-tallet og frem efter, har man en meget høj kvalitet af ryttere i damesadel. Boucher havde faktisk en dame, der red hos ham. Og de havde en kamp om, hvem der skulle slutte deres show af. Fordi alle, der optræder, ved, at det er det sidste nummer, ens publikum husker. Så de var nødt til at lave en par de deux, hvor de red begge to, for ikke at være i totterne på hinanden. Sidste gang, der blev sådan reddet damesadel, hvor det stadigvæk var almindeligt, det var i 50'erne her i Danmark. Det var faktisk først, da Lisbeth her for en 6-8 år siden red 6 af sportsridklubbens jagter i damesadel, at damesadlen kom ind i jagtridningen igen. Og det er nu, det er jo de der 6-7 år siden, og det er først nu, at nogle af de kvindelige jagtryttere begynder sådan at lege med tanker om, det kunne da være sjovt. Men det har taget en 6-7 år siden dengang Lisbeth red for første gang. Du kan springe hvad som helst. I England, der er der jo, på verdensplan er der jo mange tusind damesadelklubber. I England alene, der er der 300 damesadelklubber. De har konkurrencer i dressur, og de har i ridebanespring. De springer op til LA, altså 1,20 m. Man har i England, der beskriver de i damesadelbøgerne, at man kan altid tage ud til et ridestævne, og så kan man høfligt spørge dressurdommeren, om man må have lov at ride den her klasse, uden for konkurrence, for at få træningen. Så mange damesadelkonkurrencer er der ikke. Og der er det almindelige kutume i England, at selvfølgelig giver dommeren lov til, at man må komme med sin hest i damesadel og ride enten en dressur eller en ridebanespringning. Men det begrænser sig til 1,20 m. Vi har fundet på nettet, har vi fundet et billede af en privatrytter fra begyndelsen af forrige århundrede, begyndelsen af 1900-tallet, der springer en cabriole i damesadel. Jeg har lokke, men det er altså, og det er faktisk på en varmblodshest, altså en fuldblods varmblodshest. Ja. Men som I kan se, så er der ingen problemer i at ride. Det, der er vigtigt, det er, at man ikke sidder og trækker over. Det gør man lidt i vaketter, damesadlen, fordi det er jo mere transportsadel. Det er ikke en dressursadel. Så der sidder du dybere ned med dit knæ og sidder mere sideværs, som i gamle dage, hvor man sad helt sideværs. Den engelske damesadel,
som vi har her, der kan du ride fuldstændig som når du har et ben på hver sin side af hesten. Men det gælder om at få vredet hofterne, så man sidder så lige som overhovedet muligt, således man virker med sin sædeben på samme måde, som man gør, når man sidder i almindelig sadel. Plensia her, han er faktisk også ud. Han er 7 år, og han er ud af en anden stamme end de andre to, vi har, eller Fondador, vi havde nede. Og der er det en lidt sjov historie, den kan vi godt lige fortælle, fordi der, hvor vi købte Fondador, og hvor Hugo også kommer fra, og faktisk også Bogart, den stald, der havde de Uterano, som er i dag er blandt top 5 hængste i Spanien. Han blev så solgt for en forfærdelig masse penge, og så Cristobal, som er vores gode ven, han gik ud og købte en ny hængst. Og det vidste vi ikke før, Lisbeth var nede og besøgte dem. Og så trækker han den her hængst ud, og så siger han stolt, se her. Så siger Lisbeth, jamen jeg har en man til derhjemme. Det var ham der. Så han har været ude at købe ud af de samme stammer fra den, fra det studeri, hvor han kom. Ja. Ja. Men det er netop det her med, at man en god ridehest ser ud på en bestemt måde, og alle, der sætter sig ind i det, er enige om, at det her det er en god ridehest. Men det kræver, at man sætter sig ind i det, og det kræver viden. Og det er jo lige meget, om det er en araber, en dansk varmblodshest, en spansk hest, en kørehest, en belgier. Man skal vide, hvad det er, man skal se efter. Nej. Det er faktisk premiere i dag. Ja, det er sgu for spændende alt det her. Kom så, lige det sidste. Sådan. Ja. Træning, træning, træning. Og så skal man jo ikke have en hest, der er tosset, fordi det er jo ikke til noget. Altså, rigtigt. Altså, jeg vil sige, når folk ringer til mig, og de gerne vil ride damesadel, så plejer jeg at sige, at hesten skal kunne gå som en middelsvær dressur. Ikke ens betydende med, at den skal kunne lave alle øvelserne i en middelsvær dressur, men den skal have lydigheden som en middelsvær dressur. Altså, den skal vide, hvad halve parader er. Den skal lave sin anspring og sådan noget. Så fører man så anspringen ned i pisken. Men det er heller ikke, altså det er jo også en træningssag, ikke?